Hej Louis, jeg tænkte mig at lave et forsøg om en skorpionsmærbot. Vi har købt den ude på Thailands marked, og det er sådan noget, de spiser som snack. Og de siger, det smager som kylling. Det tror jeg nu ikke helt på. Nu har jeg tænkt mig at æde den, Louis. Og det har jeg nu tænkt mig at gøre. Jakob, tør du ikke alligevel, eller hvad? Men gør det ikke for 20 kroner, far? Far, men gør jeg altså. Jeg fik det dårligt, at jeg 20 kroner. Kom nu. Tag en klo, så. Jeg tror, det er... Klo? Så tag hælen. Et ben. Nej, ikke du. Okay, Louis. Nu har jeg tænkt mig at tage mig sammen og æde den. Yummy. Skal du ikke give den der klo der også, Jacob? Er den god? Yummy! Yummy! Stik den! Hvad med dig, Emil? Kom nu, tag en ordentlig bid af den, Jacob. En klo! Kom så, giv den en klo. Spis en klo. Ikke en klo. Kom nu, Jacob. Jeg elsker mig, fordi jeg slikker det. Gør du det? Ja, bortset fra det knæ, så. Fortæl. Filmer du, far? Jamen. Det smager faktisk lidt ligesom kylling. Åh, det er ikke sprød, hva'? Åh, det er på din sætter. Hvordan er det at spise en skorpion? Det er sjovt. Stik den. Kan du få? Og jeg vil bare ønske, du var her, så kunne vi nemlig også æde edderkopper, som de også har her i arkaden. Og så kunne vi æde alle de ulækre ting sammen.